Velkommen til vores Ask Me. Ask me video. Ask. Ask, Jo. ask. Et eller andet. You know what it is. Hej. Vores første spørgsmål, ikke? Det er fra Lukas Evert. Ham der flinkeren. Du er flink, Lukas. Jeg havde spurgt, hvad du synes om ham, ikke? Ja, jeg også gerne. Fucking idiot. Du er fin nok, og du er flink, og du er sød, og du er en god ven og sådan noget. Skru lidt ned for tagningen med folk. Tags og likes. Skru ned. Så Sis. you know I love you. Okay, vores næste spørgsmål er fra Karoline, som spørger, hvad vi synes om hende. Du er fucking nice. Du er min sis, du er. Hello, bitches. Fuck. Haters. William. Jeg synes bare, for lidt nok, jeg har kun set dig sådan 4 times. Nej, vi skal finde en dag. Men nej, Jo, ikke dig. ikke mig. Okay, og så spørger hun også, hvad er det mest retarder, jeg lavede sammen? Det ved jeg godt. 3, 2, 1. Hvor dum kan man være? Faktisk. Det er dumt. Okay, vores næste spørgsmål, det er fra Ida Marie, som spørger, hvad vi synes om hende, og om vi selv synes, vi er lækre. Om vi selv synes, vi er lækre, det svarer vi på. Skal jeg svare det? Ja. Okay. Jeg elsker mig selv. Dame hot. Jeg elsker mig selv. Åh! Nej. Slap af. Det er svært at svare på. Fordi hvis vi svarer et eller andet, ja vi er, så synes jeg bare, vi er selviske. Hvis vi ikke gør det, Så siger jeg bare, nå. siger I bare noget. Ja, så siger vi det. Og det Hvad vi gider synes ikke. om dig, det er nice. Det er rigtig nice. Du er flink. Du er rigtig flink. Sygt nice. Sis. Okay, vores næste spørgsmål, det er fra Emma Heidemann, som spørger, hvad vi synes om hende, og så vi skal beskrive hende, og det må William vist ellers svare på. Ja, Du er rigtig flink, Emma. Du er en rigtig... Se, det der har et hjerte, når du elsker hende. Ja, det er hjertet. Jeg kan godt lide, jeg kan godt lide. Hvordan gjorde jeg? Det ved jeg ikke. Sådan der, ja. Der var den. Der. Det var hjertet, ja. Så skal du også gøre det, ikke? Men det var det, jeg gjorde. Nej, det er dig, der gør det. Det er mig, der gør det. Så skal du lave et hjerte til. Nej, du sparer til en hånd, ikke? Fordi det er jo ligesom spejl. Og så skal du tage den anden hånd så. Okay, og så... Ja, det er flot, det der. Og så skal jeg også lige den hjerte bagved. Så kører vi. Ja. Hej hej. Hej. Vores næste spørgsmål. Fuck, vores skyer. Hvor var skyer? Kom tilbage. Kom tilbage, skyer. Okay, jeg føler mig ret handicappet. Men jeg river den ned på se. Nej, det er kun mig, der kan finde ud af det. Vi kan... Nå, okay, kom. Okay. Okay. Selv med et eller andet. Selv med et eller andet. Hun Spørger er... Drømby. Hvad er strømpige? Og alle piger, de er bare smukke på hver deres måde. Så det kan man ikke sige. Poetisk. Poetisk. Jeg Så ved det her, bro. Smukke på hver deres måde, så... Sidst. Okay, så Luna spurgte... Fucking sexy. Så Luna spurgte... Er køn? Ja, det synes jeg. William, du kan se den. Synes du... Nej, jeg har ikke set dig. Okay, I'm just playing. okay hvad synes du om mig? Sød pige. Det er hyggeligt at være sammen med dig og din bror. Fuck. Ja. Og William, han synes ikke noget om dig. Og så kage versus bacon, det kunne vi ikke være med enige om. 3, 2, 1, bacon. Vi prøver lige igen. Ja, vi prøver lige igen, ikke? Okay, hvad tager vi? Bacon. Okay. 3, 2, 1. Bacon. Okay, det stopper. Så flippede bare på mig, så ser man bare sådan det typiske afrikaner og sådan noget. Når den er begyndt. Wow. Nå, okay, hvad er spørgsmålet? Hvad er spørgsmålet? Vi tager det bare. Okay. Øjenfarve til en pige. Øjenfarve til pige? Ja, det er fandme brun. Ja. Nej, grøn. Brun. Brøn og grøn. Nej. Brøn og... Vi tager brøn og grun. Vi tager brøn og grun. Så send med et eller andet spurgt. Hvad synes jeg om mig? Ligeglad, om I kender mig eller ej? Okay, du er ligeglad. Jeg kender dig Du er ligeglad med, at vi ikke kender dig eller ej, så gider vi ikke svare. Vi kender dig ikke. Nå, vi må være forskellige. Ved du hvad? Så du går på... Sofie Elund
Du er også ligeglad med, om vi kender dig. Altså, vi skal sige, hvad vi synes om dig. Men hårde typer, I er Mikkel ligeglad med alt. Hvad vi synes om dig? Vi kender dig ikke. Vi kender dig heller ikke. Stadig ikke. Nej. Så spørger Karoline, hvad skal en pige have, før vi gider hende? Ja, vi ved. Hvad skal en pige have, før vi gider hende? Hvad vil I have? Hvad vil I have? Ja, hvad vil I have? Jeg vil gerne have en, før jeg gider hende, ikke? Skal hun bare sådan her? Nej, gå ind og søge på lidt til hun skal være rigtig, rigtig flink og sød. Hun skal være nice. Hun skal være rigtig dope, og jeg skal kunne stole 100 og det skal være en, vi kan tale med. Ikke en, der sidder over i hjørnet. Jeg kan ikke sidde sådan. Ikke en, der sidder sådan, gud, er det nu ham? Er det nu ham? Ikke se, skal bare være okay, god. Det er fandme. Profest. I woke up in så spørger Mathilde Lund Jensen, hvad synes I om mig? Jeg kender dig ikke. På eksempel bare sådan, du vil være meget nice at kende mig. Jeg kan gøre sådan en fireball, der wow. Okay. Shit. Hvad synes du om hende? Hvad synes jeg? Jeg mødte dig til Polka. Der var du rigtig, rigtig flink og sådan noget. Går du 6. eller 7? 7. Okay. Så, men du var rigtig flink og sådan noget, og så er du også rigtig sød. Du kender min fætter, gør du ikke? Christoffer Ulbjerg. Tidligere dit år Tjavs. Jeg bor i Danmark. Jeg ved ikke, hvor okay, Veronica Trane har spurgt, hvad synes I om mig? Og ved du hvad jeg synes om dig, hva'? Du er fucking nej. Hvis du ikke spørger, om jeg er sur, så er du fuck nice. Så er du en af mine bedste veninder, helt klart, der er Laura. Men altså, hvis du spørger, om jeg er sur, så er jeg sur. Så gider jeg ikke svare, og så bliver jeg sur. Ikke Veronica. Du ved godt, hvem jeg taler om her, Vivi. Hvad var det? Shit. Jeg blev lige normal. Skal jeg lige prøve at blive normal igen? Okay, hvad sker der? Breakdancer. Ej, noget. Okay. Sofie Elend har spurgt, bedøm mig fra 1 til 10. Bedøm mig fra 1 til 10. Dit hoved, hvad? Shit, man. Fuck. Okay, jeg giver dig bare... Ja, hvad har du lyst til at få? Det bestemmer du selv. Vil du give hende et eller andet? 7. 7, okay. Så giver jeg også hende det. Så har Rosa Badak spurgt, hvad vi synes om hende. Du er nice med. What's show, Rosa? You know I don't love you. Du er nice nok. Du er den bedste venner, så... Nej. Og så... Nej. Jo. Au! Og klar, hvor mange lift hun har givet mig, hvor jeg har fået lov til at sidde bagpå. Og så skylder hendes soda. Nå, okay. Det er lidt irriterende. Er I forelsket? Nej. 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 Jeg er lidt. Men det er ikke i dig. Det ved man aldrig. Vi er færdige. Vil I se en engel? Ja, lige her. Ja, så kommer den. Oh, Han var lidt forsinket. Jeg har noget i røven. Nej, for helvede. Hej.